Hey folks, hvad så? Lad os man her. Endnu en af de mærkelige spil, der var, der blev tilsendt. Billed og Trille. Woohoo! Og jeg har min dejlige prinsesse med i dag, som der vi skal spille det sammen med. Woohoo! Og det er Billed og Trille. Billed og Trille. Det var det nu. En regnværsdag. En rigtig kedelig regnværsdag. Og børnene i børnehaven kedede sig. Skal jeg gøre noget? Det ved jeg sgu da ikke. Undskyld, kunne du prøve at snakke lidt højere? Hvad siger du? Hvad siger damen? Hvad? Åh, gud. Åh, gud. Åh, gud. Hold nu løjser, små børn. Lidt. Kom og klæde jer ud. Det er... Nu skal vi lave alt. Fandme skræmmende. Nu klæde ud, sjov. Kig på børnene, så er du med i lejen. Jeg er med i lejen. Den er fin. Jeg skal trække brikkerne ned i rammen. Kan du få dem til at passe? Ja. Ja, jeg elsker den der tegnefilm, dem der han snakker med. Ja. Hvad er det overhovedet for et dyr, han er? Puslespil. Den er fin. Puslespil. Den er fin. Her kan du saftsuse med male alle børnene i hovedet. Her kan du saftsuse med male alle børnene i hovedet. Ej, nu er du fjollet. Hvor er du fjollet? Her kan du saftsuse med male dem i hovedet, skat. Det ser ikke så rart ud, det der. Nej, det gør det i hvert fald. Her kan du saftsuse med alle de små dumme børn i hovedet. Ja, ud over det hele, skat. Lige ansigtet på ham. Saftsuse med lige ansigtet på ham. Og bløn. Blød. Hvad nu hvis det var, at vi har startet det der rigtig, rigtig gode børnemusik med noget hardcore techno disco dasco? Det meget bedre. Meget bedre. Skat. Hvad? Oh my fucking god, den er skræmmende. Og så skal der spille sorte pier. Og du skal spille for Bille. Og hvis du ikke kender spillet, så kan vi tage et lille prøvespil først. Klik på mig, hvis du vil have et prøvespil. Vi har ikke lyst til et prøvespil. Ja vel. Jeg klapper i, og så tager vi et rigtigt spil. Ja. Vi vandt. Nej. Jo. Er du sikker? Jo, vi vandt. Jo. Ja, så kan du lære det. Nu skal vi tegne om i hovedet. Jamen, jeg skal jo lære det. Jeg skal bare lade være med at tage dem en gang, ikke? Så bliver det mere. Og prøv at give Pernille noget skørt kluns på. Nu skal vi give ham noget skørt kluns, Jims. Så lad os klæde ham ud som Michael Eriksson. Michael Eriksson? Ja. Skal han have sådan en der på? Skal han have sådan et jakkesæt på? Skal han have en højhat? Han skal også lige have bukser på, måske. Ved du, hvis du spørger mig, så er Michael Eriksson, han er rent faktisk en dejlig lille tjermis. Så hvis du også lige giver ham tjermis i ansigtet, så hvis du... Prøv at se, vi har en sådan Michael lidt derhjemme til dig. Skal han have noget sko? Er det... Snorskik. Er det fipskæg? Så har vi Michael. Eriksson. Jamen, det er godt. Skal vi printe ham ud? Ja, for satan. Hvad nu det for noget? Det har jeg ikke på hende om. Nej. Nej, hvad fanden? Nu bliver han nøgen igen. Nej. Har vi spillet? Og så skal der... Nej. Nej, vi kan sgu ikke solpære. Men jeg var til første lavsfest. Ja, jeg var. Og der mødte jeg Søren Sjaskmann. En sygeplejerske. Og så blev de bare væk. Og pis borte. Kan du huske, hvem der var med? Jeg tror, det var en tyv. Nej, jeg er sygeplejerske. Det var det, jeg godt huske. Åh, gud. Vil du spille igen? Så bliver det lidt sværere. Jeg var til første lavsfest. Ja, jeg var. Og der mødte jeg Søren Sjaskmann. En sygeplejerske. Og så blev de bare væk. Og pis borte. Hvorfor er det svære? Du er stadigvæk sygeplejersken. Det var det, jeg godt huske. Vil du spille igen? Nej, nu gider vi ikke mere. Det er lige for det, jeg tør sige med sikkerhed, at det her er en af mine bedste let's plays nogensinde. Skat. Ja, det der måske ikke lidt politisk ukorrekt. Det gør det bare overhovedet ikke bedre, at jeg vil tage en Davidstjerne i stedet for et svastika. Det er bare en normal stjerne. Så lærte de også det. Det hedder ikke et nazitegn, det hedder et svastika. Så mangler jeg bare at lære udtale ordentligt. Nu skal vi lave alt muligt klædt ud, så. Har vi ikke lavet det hele nu? Jo. Men det her, det var den bedste let's play nogensinde. Whee!
Jeg skider på ham der i midten, der han er altså fucking creepy. Har du ikke lyst til at lege mere? Det. Jeg har ikke lyst til at lege mere. Skriv med dig. Nej, der var fortælleren. Ups. Nå. Nyt spil. Hey dude, tusind tak for at se den her video her færdig eller spole frem til slutningen. Jeg håber den var god. Hvis du klikker her, kan du få sendt til en af mine nyeste videoer. Hvis du klikker her, kan du få til min kanal, hvor du kan se en bedre oversigt over mine videoer. Og sidst, men ikke mindst, kan du klikke her eller på abonner-knappen for at se, hvornår jeg lægger nye videoer på YouTube. Igen, tusind tak for at se mine videoer.